Hej alle sammen, og i dag skal jeg lave en video, og det bliver sammen med Ellen og Isabella. Og ja, lige nu er os IKEA i Berlin, og ja, Astrid hun er bag kameraet. Men ja, vi har tænkt os at filme et haul af, hvad vi sådan har købt indtil videre. Eller det er nok det, vi kommer til at have købt, fordi ja. Og vi har altså sagt, okay, men ja, vi har været i en hel masse butikker og forskellige steder, så ja, jeg synes bare, at tænke om gang. Vi har alle sammen været i Primark. Så. Der var super mange mennesker. Ja. Der var mindst 500. Okay, så jeg købte de her solbriller, som jeg har på, og de kostede... Dem har vi også købt. Og de kostede 3 euro, og 1 euro, det er sådan 7,44 cirka. Og så købte jeg sådan nogle sokker, som jeg også på. Og dem købte jeg også i sorte. Jeg købte dem også i sorte, og de kostede 3 euro. Ja. Så det er heller ikke så meget. Det er rigtigt. Og så købte vi også... jeg købte også noget... Jeg er ikke færdig. Noget tøj, men det har jeg så ikke. Ja, jeg har også købt også noget tøj. Og så købte jeg den her lip liner, som der faktisk kunne koste 1,5 euro. Så jeg købte sådan nogle tandbørste. Tandbørsteholder eller sådan noget. Det er sådan lidt klamt. Det er sådan lidt, ja. Så ens tandbørste sådan ikke bliver sådan helt meget. Og så købte jeg sådan et lys med pink grapefrugt. Så det er 1 euro eller sådan noget? Den her, den kostede 1,5 euro. Og den her kostede 1 euro. Og så købte jeg sådan en, hvad hedder de her? Headphones splitter. Det hedder det i hvert fald der. Ja, så kan man, Så kan man ligesom Astrid lukke det der fucking vindue. Undskyld! Det larmer sygt. Det er fucking varmt her jo. Ja, vi bærer lige med. Det er fucking varmt. 25 grader. Det kan I se på alle Snapchat, hvor varmt det er. Ja. Jeg købte sådan nogle mega... Ja, de er virkelig sådan bløde. Sådan nogle natbukser. Og de er lidt store, men det gør ikke noget, fordi ja. Og så købte jeg sådan noget nattøj, som har Harry Potter på. Jeg købte også den her taske. Den er virkelig sådan flot. Sådan en. Ja. Yep. Okay, så var vi inde i Lush alle sammen også. Hun har sådan en lille ene. Ja. Og ja, der købte... Skal jeg starte? Der købte jeg sådan en bath bomb, som hedder sex bomb. Og det er sådan... det hedder den! Må jeg prøve at se, hvordan man staver til det? Og den er sådan lidt lyserød. Ja, den dufter helt vildt godt. Og den kostede nu, skal jeg tage? Den kostede 5 euro cirka. Okay, jeg har købt sådan en gelé her til min mor. Og så købte jeg sådan en bath bomb, som det Experimenter. Og det er sådan... Wow. Så jeg ved ikke. Og den kostede 4,95, og så købte jeg den der lip scrub som med mint. Ja, og den kostede 8,95. Shit, det var dyrest. Jeg købte kun én ting. Og det var den her lip scrub bubblegum, og den kostede 8,95 euro. Ja. Yeah. Så var vi også i Forever 21. Ja, og der købte jeg så ikke lige noget. Gjorde du ikke? Nej. Vi købte men sådan lidt sådan det samme. Ja. Okay, jeg købte 2 ting. Først så købte jeg den her. Den købte jeg også bare med striber. Ja. Og den kostede, jeg skal nok sige 8 euro, så det er meget billigt. Og så købte vi begge to sådan en her. Ja. Og den kostede 16 euro. Det er sådan... Prøv at vise den bag på os. Den viser sådan ret meget. Og den har også lige sådan noget blonde ting. Så bare sådan ud. Så. Og den kostede 16, det har jeg sagt. Men ja. Okay. Så er vi i Douglas. Yes. Det var vi. Vi var i Douglas. Og der købte jeg én ting. Det gjorde jeg. Jeg købte sådan nogle... Sweet flowers. Ja, sådan nogle bade nogle. Ja. De kostede... 6,99 tror jeg. Ja.
Og det er husk, jeg får købt med. Så købte jeg også den her I Love Mango. Den har jeg, og det fik jeg også. Ja. Og den kostede 3,99. Så det er heller ikke så meget. Så det var i går, det var ikke i dag. Der købte jeg, altså jeg har i forvejen den her, men det er den her henne, som hedder, hvad var det den hedder? Cranberry. Cranberry, og det er sådan en meget lyserød, lilla farve, rødagtig. Den er virkelig flot, og jeg har med på den. Sådan en ekstra til. Ja. Og den kostede 15 euro. Det er faktisk ikke så meget. Det er sådan meget. Og jeg købte bare sådan en her I Love Strawberries and Cream, og det er sådan den dufter virkelig godt. Ja, den kostede 4 eller sådan. Ja, 4 euro. Så var vi inde i noget, der hedder Bershka. Bershka købte jeg den første blus nogensinde, synes jeg. Ej, det er måske ikke nogensinde, men shit. Det var sådan en tråd. Det var en streg. Der købte jeg den her sådan hvide basic bluse, som har sådan noget, sådan udskæringsmønster ting. Og den er i størrelse extra small, og den kostede 10 euro, så det er ikke særlig meget, sådan 75-74 kroner. Så det var virkelig billigt. Jeg købte den her jakke, den købte jeg også bare i grøn. De er virkelig flotte. Fordi de er sådan ret luft, eller ja, de der, hvad hedder de nu? Hvad nu de hedder, Astrid? Er det ikke sådan den? Hvad hedder sådan noget? Bomber jackets. Ja, det er det, de hedder. De er virkelig dejlige. Sådan nogle bomber jackets, ser du. Og den kostede 25 euro. Og den er størrelse small. Og så den her, den købte jeg også i det der art butik, og den kostede 13 euro, så det er så billigt. Ja. Og jeg købte de her bukser, sådan, de er mega behagelige. De er virkelig sådan, og så er der sådan hvidt her. Og de koster også 13. Så. Og så var vi inde i... Vi var inde i... Brandy Melville. Ja. Hvad? Der købte jeg Brandy Melville. Jeg købte ikke noget derinde. Vi købte begge to, tror jeg. Ja. Vi købte sådan en t-shirt. De er mega bløde. Og billige. De var virkelig flotte. Jeg købte sådan en her t-shirt. Den er sådan lidt... Ja. Den er virkelig blød. Den er sådan grå-agtig. Den er virkelig blød. Ja. Og den kostede 20. Det er skal jeg købe sådan en, den er sådan lidt sådan hvid og grå, er den ikke sådan? Jo. Og den har sådan en hals her, sådan. Den kostede 21. Så var jeg, det kunne man da købe noget der, Urban Outfitters. Ja, der købte jeg en gave til min søster, det var sådan en vegan bog. Ja, præcis. Der var vi også i Kiko, men der også kun mig, der købte noget der. Der købte jeg en sådan lip liner, og den er sådan, den er virkelig pæn. Og den er meget sådan basic, sådan meget sådan nude. Ja, meget nude. Og den her farve, meget peachy-agtig, lyserød. Ja, sådan er sådan lidt brunrød. Og den kostede 7 euro cirka. Og så var vi i, hvad var det, Rossmann? Ja, der har jeg bare lige den her pose. Jeg havde ikke nogen pose. Jeg købte den her iste, som det smager mega godt. Den købte vi alle sammen. Og den er så god. Koster den ikke 1? Jo, den koster cirka 1 euro. Plus pant. Jeg købte sådan en her til min mor, fordi hun elsker den her. Så har jeg købt 2 neglelakker, og de er sådan begge to fra Essence, og så Essence, eller hvad man nu siger. Og så har jeg valgt sådan en lyserød, sådan peachy, lyserød-agtig, og så sådan en meget perlemorsagtig. Og de begge to, de er sådan til min lille søster i sådan en gave-agtige. De kostede 1,55 hver euro. Altså jeg har bare købt sådan 2 ansigtscremer. Ja. Den ene er fra Garnier, og den anden er fra Clearasil. Og så har jeg også købt sådan en essence, eller hvad man kalder det. All About Med, sådan nogle oliepapir-agtige sådan noget, så fjerner de olien og sådan noget. Og så var vi på McDonald's. Oh my god! Og der købte jeg til sådan nogle Happy Meals, så det var de her 2 med.
Det er sådan nogle aber, og det koster. Jeg har også dem begge to. Det er jo ikke aber for helvede. Den ene er en kat. Det er ikke En abe. En abe og en kat. Ja. Okay, så er vi i DM. Ja. Jeg købte sådan en Balea Hand Gel. Ja, altså du kan godt se, at jeg også har købt den der, ikke? Ja. Den er god. Sådan en, og så kan man putte den på sin taske sådan. Nå, jeg købte sådan en body spray med sådan noget golden shine i. Og den dufter sådan nok fersk, og jeg tror ikke, det er en sådan lidt. Så købte jeg også den her, som sådan alle snakker om. Det er den her Essence Lash and Brow Gel Mascara, som sådan en til øjenbrynene. Man kan også bruge den til sådan øjenvipperne, men jeg bruger den sådan til øjenbrynene. Og det er sådan en gel ting, og den kostede... Den kostede 1,95 euro, og det er sådan virkelig billigt for sådan en her, og den er sådan virkelig god, og der er sådan helt vildt mange, der snakker om den, så den er helt god. Så har vi også købt noget i Mango, det her mig i hvert fald, og der købte jeg sådan en løs, hvid en, den er størrelse small. Den har sådan nogle... Small, extra small cirka. Hvad kalder man det her? Er det ikke sådan noget... elastik noget, og den kostede 6 euro, det er ikke sådan meget, og det var sådan virkelig dejligt. Og så købte jeg bare sådan en, sådan en sort ting. Tror jeg. Sort ting. Og den ser bare sådan her ud. Og den kostede 10 euro, så det var også meget billigt. Den sidste, vi var sådan inde i, hvor jeg også var den næste, der købte noget, det er i Only. Og der købte jeg sådan en hvid bluse med sådan noget åbningsnoget her. Sådan noget, ja, snor, sløjfe ting. Hvor det sådan åbent. Man kender godt dem her, de er sådan meget populære og lignende. Mange kender dem sådan. Og så, ja, det er en størrelse extra small, og den er sådan for Only, og den kostede 22 euro, så det er ikke særlig meget. Men ja, det var den her video, og jeg håber rigtig meget, I kunne lide den. Og hvis I kunne lide den, så husk at give det et like. Og abonner, hvis I ikke havde at gøre det. Det vil gøre mig super glad. Og så ses vi i min næste video. Hej hej!